Hold da op. Så spiller du. Jeg lige ser en Olsenbanden-film. Så har vi skilt højre. Måske er der prøvet det nye spor. Eller nye. Det er nyt for os. Igen et spor, der er... gjort en masse opmærksomhed, eller fået en masse opmærksomhed på YouTube og diverse sociale medier. Så det tænkte vi, det er, når vi skal over i kanten her, så skal vi til skille høje ved IKAST. Og vi lige snakker med formanden for deres sporlag, og vi har talt lidt om historien, og hvor længe de har gået bygget, og hvor meget de har bygget. Og det er åbenbart ikke så langt, det her spor, noget med 7 km. Men noget mere udfordrende, det vi prøvede i går i Vesterskoven i Silkeborg, som jo var et rent blåt spor. Og som sådan super fint. Og som kan køre til alle. Det her, det er en smule mere avanceret med lidt hop og lidt forskelligt. Lidt mere udfordringer, så det bliver spændende at prøve. Så det vidt jeg kunne forstå, så er der ikke noget sort, men der er røde sløjfer. Men det skal prøves. Så let's go. Geronimo. Ja. Er vi klar? Ja. Godt. Jamen, så er vi på vej. Husk, løsgående børn, hold hunden i snor. Juhu! Og mountainbikere, uden snor. Og ifølge formanden, så er det ikke et spor med sindssyge mange højdemeter. 140, tror jeg han sagde, på de her små 7 km. Så det er jo lige til mig. Det er jo perfekt til gammel far. Og her er selvfølgelig også lagt en masse halløj på. En masse halløj på sporet for at holde det tørt, men det er granitskærver. Så det kan man få i stedet for de der runde, stabilgrus tingester. Og det virker allerede bedre, det her. Det er dyrere, det her, sagde han. Men til gengæld er det bedre at køre på, og det har han garanteret ret i. For det er jo nøjagtigt det samme i en indkørsel. Lægger du noget, der er rundt, så ruller det, og det ruller væk. De her skærver her, de pakker sig. Og det kan man allerede mærke. Øj, det snor sig her. Ja. Magnus, han er godt i gang. Det er lidt løst. Hold op. Så dem, der ikke allerede ved det, men måske kan høre det, så er jeg jo igen på min elskede e-bike Merida E120, og Magnus er på hans Top Fuel Trek. Helt med far.
Så det her, det må jo være Johnny og Tobias og Julie og Trines Tine hjemmebane. I kan ikke gå langt herfra inde i Ikast. Tobias og Magnus, han kæmper med i uge 17. Kæmper og kæmper. Magnus, han er, eller Tobias, han er også brølestærk. Specielt i år, hvor han jo blev Danmarksmester. I holdet for ikke ret lang tid siden. Fantastisk kører den knægt. Og Julie, der vist blev hun toer, blev hun treer, hun var forfærende Danmarksmester, men der var vist lige en varepige eller to, hun altid kæmper med, der tog stikket den her gang. Sådan er det jo. Tag på vind med samme sind, selvom det er svært. Julie var også ikke så glad. Jamen aldrig. Jeg er vant til at vinde og skal forsvare. Hvorfor skal vi da vist lige kigge os godt og grundigt for? Det snor sig noget. En bakke dag. Magnus, han leger. Det er fredag. Ja, formiddag er det vel. Vi kan ikke tillade os at kalde det morgen længere. Klokken er vist 10. Men vi har givet os god tid. Og hygge os. Både vores morgenkaffe. Og vores morgenbolle. Fra Koberg. Bare nyt det. Teenageren har sovet længe, sådan forholdsvis længe. Jeg vil sige, at han mangler en 3 timer i forhold til, hvad han havde gjort derhjemme. Og han ikke skulle noget. Ja, der blev han vækket. Klokken 9. Så skal vi på nye eventyr. Åh, oh, der lå der noget af en hjelm. Heldigvis har han ikke noget mod at komme op. Uanset om han skal cykle eller ej. Det virker altså fint, det her skærver her, det kan jeg mærke. Ja, det er fint med sådan en hop her. Men der er selvfølgelig også B-linjer. Så alle kan køre det, der ikke har lyst til at skære ud over. Jeg kan nu ikke forstå, at det er nødvendigt at lægge alle på her, for der er sgu da enormt sandet her. Det må da være under neden. Det er som en slaget strand. Men hvad ved vi om det? Jeg ved jo bedre, hvem der kører her til dagligt. Nej, det kan jeg jo ikke. Det er forfærdeligt nok på. Ja da. Det var godt lige at have Magnus som prøveklud der. Så er vi sgu også. Ej. Det er lidt scary, når man ikke kender det. Der mangler lige lidt bøm her. Det må man sige. Der er det også lidt ligesom det ligner lidt. Skovhuggeren. Jeg kunne også sagtens have været lidt der. Så er vi tilbage. Det var jo hurtigt loop. Og så fik vi den med.
og e-biken den spinner som en mis. Strømraketten. Var det ikke sådan, Magnus? Men den er både sjov at køre opad på og nedad på. Det er jo så godt. Det er allerede varmt. Jeg tænker, at der er 26 grader høj. Er det hundelorter? Nej, det var heste. Det lignede hundelorter. Men jeg tror ikke, det er meningen, der skal ride heste her, faktisk. Synes jeg, han sagde. Jo. Ej, okay, den tager jeg sgu ikke. Jeg var vist godt, at jeg ikke gjorde det. Hold op. Oj. Oj, det bliver sgu da lidt avanceret, det her. Og det var jeg lige, om man ikke har en skid forberedt, mand. Og så er der bare sand. Så er der bare sandkasse. Nå, det klarede vi også. Hold op. Magnus, han hopper bare rundt over det hele. Den kom lidt overraskende, den der. Nu vander de her. Jeg håber ikke, jeg sprunget over noget. Nå, det ser rigtigt ud. Det kan være, det er fordi, man kunne springe over den der sandgrav der. Det er både godt og skidt nogle gange at køre bagved en anden. Fordi at, man ser jo ikke så langt frem. På en måde er det en fordel nogle gange. Man kan sige, hvad vedkommende laver, hvor han kører, men man kan sgu ikke altid se, hvor man selv kører. Men hold lidt afstand. Upsi. Så han tager frem igen. Nu er han både højere og hurtigere. Åh nej, han er ikke hurtigere mere. Og jeg har fået e-bike. Åh, han er sgu hurtigere nedad 100 gange. Man, jeg kan indhente ham, når det går opad. Og når det går lige ud. Dejligt. Det er jo ligesom at få sit liv tilbage, jo. At få sådan en e-bike. I kan nok høre, hvor glad jeg er for den. Jeg vil låne alle mennesker at få sådan en. Alle. Og det er ikke kun os gamle. Fanden med også de unge. Ikke at mine drenge, de skal ikke have en endnu. Jeg har sagt til dem, de kan få en, når de er 53. Åh, jeg snyder lige ind her. Åh, det var sgu da helt forkert. Jeg tror, vi skulle nedad. Åh, så har de lagt grundsten på. Nej, det er ikke kommet til. De har nok gjort til den erfaring, at de der
granitskærver. Det er jo bedre end det her. Her er det så lidt blandet. Så nu kommer vi ud i noget lækkert her. Hold op. Skal jeg ned over her? Ja da. Der var jeg heldig. Jeg har valgt rigtigt. Rød og sort, kunne jeg se. Nu kommer det lidt mere avanceret her. Ah, det er fint. Åh, en lille gap der. Eller en lille... Jeg er ikke sikker på, at den kunne droppes, den der. Hey, hvor man skulle have en flyvetur. Det går da fint. Fedt lavet. Det er jo så det, der bliver rost for sporet her. Det er den her sektion. Det må det være. Det er jo sgu da super, det der. Det var godt, det ikke var sværere, end det var. Det kan jeg jo godt lide. Det var lige tilpas. Tilbage. Nu er det sjovt. Nå, det var, hvis man ville undgå det der. Så kunne man bare dreje fra her. Jeg kommer lige bare ikke i spil. Der er sgu da lidt hop her. Ej, lidt løst. Vi skal altså tro på det her. Ah, det er avanceret her. Den der. Skal vi nok komme op? Så tager vi hele linjen der. Fedt, Magnus. Men de har også gjort noget ud af det. Hold da. Der var ingen mand. Der er formanden jo. Han arbejder på kommunen. Han kan jo godt lide, hvad han vil lave. Jeg kan køre rundt i arbejdstiden herude. Han hygger sig. Ah, han har fået lov, sagde han. Jeg ved, om han venter på os. Han vil se, om vi tog de hop der. Jeg var nysgerrig. Det er sgu fint, det er klart. Alle de timer, de har brugt her. Der var himmelen henrykt på, at der kom nogen. Kigger vi lige, hvad der foregår her. Ej, det kan vi godt tage. Luk koblet.
er meget frik. To sving. Han er ikke lige på duberne, så er han væk. Ui, den var snøv. Så kan vi lige give den lidt ekstra der, så lige træde lidt ekstra pedalerne, så får man den assistance, som man er oppe ved knægten, hvis han er 16-årig knægt. Det er jo pissegodt. Men der skal stadigvæk arbejde fuldstændig på lige fod med en almindelig mountainbike med gearne. For jeg så går med det. Og det er jo fordi, det er kun pedal assist. Så har du ikke gear i det rigtige gear, får du ingen hjælp. Eller i hvert fald minimum, du kan mærke. Hold op. Hold da kæft. Ja, kan jeg ikke lade være med at tage bremsen lidt, ærgerligt nok. Men arbejder vi på, specielt når det er nyt, så må man sige, så kommer alderen sgu til udtryk. Okay. Kæft, der er lavet mange fede ting. Der er mange, der har kørt ved siden af her, kan man se. Det giver en skorm at holde løst på styret, hvis man går ikke helt i krampe, han har sagt, hvis man knuger om sky i styret, så og ikke lader cyklen køre den vej, den gerne vil, så er det sgu tit, det går galt. Nu skal jeg lære den gang op ved Esben, Slette Strand, hold på styret, som var det en rød gren, så skal cyklen nok finde vej. Det er lige meget, man flyver, eller man kører i mudder, eller i sne, eller i grus. Så det prøver vi jo. Det er ikke alt i knugen. Det er forbandet styr. Så kommer der, der en blå og der en rød til venstre. Så er det selvfølgelig den røde. Er det? Nå, jeg synes, det er det her, vi har kørt. Nej, det er selvfølgelig ikke. Jeg tror, vi kom ned i den sandgrav igen. Jeg tror, han kaldte det derovre, vi lige har kørt i, det kaldte han for slugten eller noget af den stil. Meget fedt område. For ikke sige totalt fedt område. Fuck, det er lækkert det her. Så, der er lidt udfordringer. Men der hjælper e-biken altså også, vil jeg lige sige. Fordi den hjælper lige, hvis man laver en fejl. Så får man lige den der ekstra, det lille puff der. En gang imellem, hvis man ønsker det. Fordi hvis man lige træder lidt ekstra til, så får man den assist der, der skal til, for man ikke lægger sig ned. Eller må klikke ud. Det er genialt. Det er også derfor, at jeg kan ligge og køre på strandene på alverdens store sten ude på Hindsholm. Det er jo fordi, den hjælper lige der, hvor man normalt ikke kan køre på en almindelig cykel eller mountainbike. Hold da. Upsi. Jeg har jo ikke haft en kinemands chance for at følge Magnus her heller. Jeg har jo allerede kun været halvvejs rundt. Han skal godt være, at det ikke ser ud som, at han kører så stærkt. Men det kan jeg så sige. Det, der lyder billederne fandme. Hvis ikke det ser sådan ud. For han træder altså til. Han holder jo flowet også opad. Nogle gange så mærker jeg jo ikke rigtigt. Som vi kørte i går i Vesterskoven. Han mente jo, det gik 80% opad.
og 20% nedad. Det er sgu nok rigtigt. Den følelse havde jeg bare ikke helt. Fordi jeg har uphill flow. Hashtag uphill flow. Ikke, Magnus? Og så sidder man bare og har en fest, når det går opad også. Ui, der er lige lidt rødder der, se der. Klarer vi sgu også. Jeg var sgu ikke længe. Og det er allerede sket i udlandet. At en almindelig mountainbike er totalt old school. Det var ikke ret lang tid. Så er det retro. Jeg ved godt, at jeg snakker meget om den her e-bike og e-bikes generelt på de her ture. Men det er ikke uden grund. Fordi når jeg oplever noget, der er fedt, om det er en bil, eller det er noget mad, for den sags skyld, eller en cykel, der bare spiller, jamen så vil jeg fandme også have lov at rose. Og der er nogen, der har lavet noget, der bare virker, og der bare er en fest at have med at gøre. Og det er netop fordi, jeg vil unde alle det. Som jeg har sagt flere gange, det her det er den bedste investering, jeg nogensinde har gjort. Jeg vil næsten sige, ikke bare på cykelfronten. I det hele taget, ungerne, Magnus og Oscar, de er lige ved at komme op på lige fod med e-biken. Men også kun næsten. Altså, man sidder lige sig. Prøv bare at se her nogle dage, jeg har her med Magnus, og næste dag, så er det med Oscar. Ja, det ser super godt ud også. Det gør det jo. Hold da kæft, der fik jeg ikke lige ramt igen. Sådan vildt med alt det her. Jeg svinger og svinger. Høj, der går der vist ned, kunne jeg se på Magnus. Ah, okay. Den skal jeg lige... Magnus! Når du venter der. Den skal jeg lige kigge an, den her. Den, jeg kører lige tilbage og tager den. Den har jeg inde på computeren. Det er et godt værre en pæl. Ej, altså, det skal man ikke spøge med. Det er jo bare op på de høje punkter. Se der, det er jo ikke farligt. Det er jo ikke svært. Man skal bare have det ene i hovedet, det foregår. Som jeg plejer at sige til drengene. Det er sgu, når der er noget, vi er lidt nervøs for. Så kan vi kan det jo godt. Vi har jo teknikken. Vi har jo trænet alle de her tekniske færdigheder igennem årene. Så det er inde i hovedet, når man ser noget nyt. Når man siger, shit, den er farlig, den her. Det kan jeg ikke. Jo, det vil vi så. Jeg får lige at vende tilbage til det der med e-bike. Det første formanden her for sporbyggerlaget sagde, da han så min cykel. Men det er jo snyd, det der. Det er jo snyd. Ej, gud, ej, snyd. Det er ren fornøjelse. Jeg kører sgu mountainbike for at have det sjovt. Og det her, det er sjovt, hvis noget er. Jeg får masser af motion. Masser af motion. Jeg kører tre gange så meget, som jeg har gjort på min almindelige. Jeg kører så meget, så det ikke engang er løgn. Jeg har faktisk fået ondt i mit højre knæ. Som jeg faktisk ikke har haft i mange, mange herrens år. Og det er jo en indikation på, at man bruger jo sine ben. Også på en e-bike. Man bruger sine kræfter. For så har jeg jo ikke fået ondt i knæene. Hvis det bare var et gashåndtag, som der er mange, der tror. Ja,
tog vi også. Det er fandme lækkert lavet. Men i kraft af, at jeg kører på den e-bike her, og selvom jeg har lidt ondt i knæet, så kan jeg køre videre. Dag efter dag. Jeg havde allerede ondt i knæet, da vi kom til Braun Lange for en uge siden. Eller ja, til Braun Lange til Harsen for en uge siden. Og alligevel kørte jeg 6 dage i træk fra formiddag til aften. Og jeg kører også på den tur her, hvor vi kommer til at køre flere dage i træk. Flere spor hver dag. Til dem, der tænker, de kan høre motoren og tænker, det må da være træls at høre på den lyd, så vil jeg sige, den lyder slet, slet ikke så højt i virkeligheden, som den gør, når man ser det på YouTube. Og det må være noget med det der digitale, der forstærker det. Fordi jeg hører det praktisk talt ikke. Jeg hører det lidt, når jeg kører opad, og jeg giver ned. Og det er meget stejl. Kæft, det går godt. En og anden her i Vesterskoven, det kan jeg godt se, men det er jo heller ikke lavt. Det er jo ikke en ren blå linje. Den Vesterskoven i går, den gav vi jo 8 ud af 10, og Magnus han mente efterfølgende, det måske var lidt overkill. Det var måske lidt over. Og det kan da også godt være. Det kan da være en sgu aften 6 eller 7. Men udefra, altså det kommer an på Vesterskoven. Det er et blot spor, så du kan køre os alle, og så kan man godt give det 8 ud fra det. Så er vi sørme tilbage til start. Hvad siger du? Var det ikke fedt? 1000 gange federe end Vesterskoven. Ja, men det er heller. Det er jo det, jeg kører og fortæller nu. Vesterskoven. Det var et rent blåt spor. Det udgiver sig ikke for at være mere. Det kan køre sig alle. Og man kan sige, at bømsene var bedre derovre, end jeg her. Ja, der mangler lidt her. Det kan man mærke, men fuck det. Der var... Ja, det synes jeg også. Og vi tager en runde mere. Hvor er vi hen? Vi sammenligner Slette Strand og Skovhuggeren og Nordskoven i Silkeborg og Langsø. Og... Så er det nier. Er det nier? Ja. På 10 skalaen? Ja. Det er sgu i orden. Jamen Det er så fedt med det store træbøm der. Ja, det fik jeg, jeg fik også sagt det på videoen, at der bremser jeg lige lidt for meget til sidst. Men husk at kig frem, Tony, og alt det der, ikke? Men det bliver anderledes nu, når vi tager den næste gang. Pisse godt. Vi tager lige en tår drik og en lille snak, og så drøner vi sgu videre. Eller videre på det spor her. En runde er mere, mens da. Vi kører over, hvis vi kan finde formanden, så kan vi køre over og rose ham, ja. Så han har lidt til motivationen til at bygge videre. Over and out. For now. Ciao.